der var en dag, der havde jeg lige slagtet ham. Nu har jeg kirkemældet hængende hjemme i kapellet. Fantastisk. Velkommen til Venstres landsmøde her i Odense. Hvordan er stemningen på landsmødet? Den er som sædvanligt fantastisk. Og hvis vi nu spørger hende, der jo rent faktisk bestemmer hjemme hos dig om, hvordan stemningen er. Connie, hvordan er stemningen på landsmødet? Det er helt fantastisk. Hvad er det, du har der i hånden? Det er romkugler, det er der Venstres romkugler. Det bliver uden afgift. Vi er glade mennesker hele sagen, så er stemningen i top. Den er bare god. Den er super god. Men sådan en lille smule tørt, siden du skulle bruge en booster, eller hvordan? Ja, hvis man skal holde sig kvik for at være engageret hele dagen, så bliver man jo nødt til lige at få en booster. Hvis man sammenligner med Venstres Ungdomslandstævne, så kan man jo godt mærke, at det ikke er der, vi er. Men du prøver at komme ivrigt derhen med indtag af fadøl, kan jeg næsten fornemme. Jo, vi gør, hvad vi kan. Hvis I nu vil fjerne afgiften på de fadøl, vil det også hjælpe fint på det. Og hvad tænker du er højdepunktet for dig på det her landsmøde? Jeg synes, Jensens tale var god. Var det fordi, jeg nævnte Brøndby? Nej, det var det godt nok ikke. Jeg er FCK-fan, så puha. Vi sletter lige alt her. Det er cut. Hov, prøv at se her. Her har vi en fantastisk repræsentant fra det midtjyske. Der er jo 1.500 mennesker samlet her, og der er bare god gejst, og det er noget, der betyder noget, fordi lige om lidt, der står vi jo foran 2 meget vigtige valg. Er danske medier lidt på røven? Ja, det er vi, og i særdeleshed de lokale medier, og det synes jeg faktisk er det største problem, fordi vi skal nok klare os i Politikens Hus, hvor jeg sidder. Jeg skulle lige til at spørge, er Politikken ikke at betegne som et lokalt medie for København? Nej, det er det ikke. Smager kaffen bedst med eller uden afgift? Jeg drikker slet ikke kaffe, jeg drikker kun te. Det er simpelthen det mest politikken. Det er det mest politikkenagtige, nogensinde hørt. Jamen, jeg drikker altså kun te, og der er afgiften blevet afskaffet for lang tid siden. Jeg tror måske, det var Nyrup eller Stauning, der gjorde det. Jeg tror faktisk, det var en del af VLAK-regeringens punktafgiftspakke. Ja, det kan godt være. Jeg skal ikke kunne sige det. Strøm er det bedst med eller uden afgift? Det er bedst, hvor en afgift er banket fuldstændig på. Er det sandt, at det, du glæder dig allermest til, det er min tale? Nej, absolut ikke. Nej. Formands tale. Hvad synes du om den? Jeg synes, det var en pissegod tale. Du må gerne sige pissegod. Hvordan var formandens tale? Sindssygt god tale. Er det noget med, at det, du glæder dig allermest til på landsmødet, det er at høre min tale? Det er klart. Hej, godt at se dig. Jeg opkalder tyrene efter politikerne. Har du haft et dyr, der hed det samme som mig? Ja, Morten Dahlin. Og der var en dag, der havde jeg lige slagtet ham. Nu har jeg kirkemældet hængende hjemme i kapellet. Fantastisk. Det var en hurtig stemningsrapport fra Venstres landsmøde, hvor stemningen den er høj.